Hej, det er Jailforex.dk. Nu vil jeg se lidt mere part 2 af mit fyrværkeri. Jeg har købt for 1000 kroner mere, men jeg har også bestilt over for AFAC, så nu har jeg købt en lille smule. Jeg har købt 10 styks op på Bumrød for 100 kroner. Og det er noget lort. Jeg har ikke brugt dem, men derfor jeg kun rød og grøn med. Der er ikke guld. Så, men det er fint nok. Så jeg har købt et Super Blitz Mix til 40 kroner. Så har jeg brugt en stor og en lille. Så jeg har købt en Thunderbolt pakke, og jeg skal have rigtig mange flere af dem. Jeg må også prøve en af lige før. Ja. Den skal jeg have 6 pakker med, eller sådan noget. Så, men det bedste køber nede fra AFAC af, og ikke til Hansen. Til Hansen er meget, meget dårligere. Altså, det er de 10 områder. Jeg skal også have nogle formatings. Så har vi 48 pakker Jumping Jack. Koster også 40 kroner. Og de her, de koster 25 for 6 stykker. Så. Jumping Jack. De er ægte. 48 pakker. De er rimelig fede. Så det var det. Men køb dem her. 10 stykker 100 kroner. Det var også rimelig billigt, men jeg skal nok vise måske alt med fyrværkeri. Kommer måske. Og det, jeg skriver ikke part 3 næste gang, så jeg skriver bare alt med fyrværkeri. Så okay, vi tager lige igen. 10 stykker bomber, Blitz Mix, Jumping Jack og Thunderbolt. Det var det. Hej. Ses til næste video.